Creepercraft. Og nej, Philip, vi har lige optaget vores nye morter, ballon, gifte, krabler og Tim. Ja, og hvad hedder? Og bortfør. Ja, og hvis I ser videoerne, så vil vi have balloner med, ikke? Ja. Men så lige da jeg gik herop, så ville jeg drille med til at slappe dem. Så røg de herned og landte i græsset. Og jeg kender resten af historien. Yeah. Vi trådte ikke på dem eller noget, det var græsset. Så børn, pas på græs. Yeah. Græs er farligt. Rigtig farligt. Jepper. Det er rigtig farligt. Men vi vil gerne have, at I skal subscribe, comment, hvis I gerne vil se mere af det her. Eller like. Ja. Og like, ja. Vi kommer til at spille meget mere Minecraft. Vi skal bare lige have det til, du. Ja, vi skal bare lige have et optageprogram. Og en server. ja, og jeg ved Og godt, hvis I har nogle server, vi skal join, ikke? så sige det. Og så skal vi også nok lave review af det. Ja, men hvad hedder nu? Hvis I har nogle server, så bare skriv det eller i kommentaren, fordi så vil vi gerne join. Og vi ved godt, at vi har ikke sådan nogle syge navne, som andre har på Minecraft. Altså, vi hedder bare det, vi hedder, og det er det. Men jeg har også tænkt over, at jeg vil hedde noget sejr, men det er fucking lige meget nu, fordi Nu har vi lavet en prøve. det er lige meget. Jeg laver bare mit nickname, så vi håber, vi må få fly, sådan, så vi kan vise serveren, ikke? Ja. Ja. Men Og hvad? Jeg har også lige noget at sige. hvad har du at sige? Hvis I ser nogle af vores film, så vil vi rigtig, rigtig gerne have, I komme til på dem. Ja, men I behøver ikke sub, hvis I kan lide. Men helst. Ja. Vi mangler nogle subs. I ved godt, at der ikke er særlig mange, der optager sådan noget her, vel? Men det er fordi, vi keder os, og vi synes, det er sjovt, og vi vil gerne spille mere Minecraft, og vi prøver. Og hvis I har et optageprogram, så sig det lige seriøst, please. Men ikke Fraps. Fraps, det virker slet ikke på nogle af vores computere. Men hvis I gør, ikke, så må I rigtig gerne fortælle lidt, der virker. Og så vil vi gøre alt for, at vi kan optage på jeres server og gøre dem populære. Og sådan, vi gør alt for jer, ikke? Men vi vil bare ikke have, at hvis der er nogen, der kender os, der siger sådan, så er det Creepercraft, ikke? Men det er fucking lige meget. Men ja. Og vi ved godt, der er mange flere, der hedder Creepercraft, men det vidste vi ikke, da vi lavede det. Ja. Så det er ikke copyright. Det er bare os. Ja, og det kan godt være, at selve... Jamen, der er ikke nogen danske, der laver ordentligt. Ja, der er ikke nogen danskere, der laver ordentligt. Undtagen lige Alex og Emil og Gibbocraft. Ja. Men Gibbocraft, de begynder at stoppe med at lave Minecraft. Og Alex og Emil... Og der er kun 2 medlemmer nu. Men vi har 3 medlemmer i Creepercraft. Og hvad den hedder... 4, ja. Og vi håber på flere. Det er Matti. Oliver, mig og min kæreste. Mathilde. Ja. Og jeg. Dammer. Han søger kæreste. Jeg søger en brunhåret dame. Måske lidt mørk i det. Ikke sådan mørk, men måske sådan... Lidt. Ja, og kan godt lide ture på stranden og en biograftur. Og måske også... Mathilde, jeg skulle stadigvæk lykkelige. Vi er lykkelige, men... I mødes kun hver anden time. Eller år. Men jeg har faktisk... Nej, slap af. Vi vil også gerne sige, på grund af, at der er nogen, der er meget stor mellemrum mellem vores sådan en uge, mellem vores film er... Ja, men vi er sammen næsten fucking lang tid, hva'? Ja, men nogle gange... Jeg var som i går. Ja, normalt må vi ikke optage indenfor hjemme hos Philip, hvor vi gider ikke udenfor, når det er vinter. Ja, og vi gider ikke optage indenfor, fordi... Det må vi ikke. Fordi vi har nogle meget dyre ting i vores hus, så... Der går min bror, så vi skal skynde os. Og... fuck. Fuck. Jeg vil bare lige sige, at også grunden til, at der også er mellemrum... Hans bror her. Grunden til, at der også er mellemrum, er, at vi har psykiske problemer. Ja, helt sikkert. Men på vores server, ikke, når vi laver det, så kan I købe VIP. VIP C, og så kan I købe VIP C+, og VIP C++, ikke? Og VIP C++, det har vi kan på hver eneste af dem, der har vi ikke fundet ud. Der er en tredje ting, som man kan. Ja. Men... Og på VIP er det ikke fly, det er fly og så Philip. Det er fly Nej, det ved jeg godt. Det går. Jeg kan ikke se os her. Okay. Men han
På VIP er der fly, og det koster 50 kroner. Og Vi der er tager også, en 50'er opad, men hvis I gerne vil have det lidt billigere, fordi jeg synes faktisk også lidt for dyrt, ikke? ja, men der er også en chant all. Ja, der er også i VIP får du en chant all én gang, og hvis du stør med dem, så er det din egen skyld. Ja. Men ja, vi skal nok få en server op at køre. Vi skal bare lige finde ud af, når vi køber den, ikke? Og er det det? Ja. Køber koster du det herfra? Ses.